Yes, sydens sol har ramt os, og vi har taget en tur til Jylland i dag. Nærmere betegnet byen Flemming. Det er meget kreativt. Det ligger på siden af Horsens. Cirka, hvad, 10 minutter fra Horsens. Og har Volvo træf i dag. Vi er jo kendt. Vi skal op og se Volvo heroppe. Og jeg kan love dig for, at der kommer mange Volvo, siden vi er ankommet. Vi kom en time før. Nu skal vi lige sætte noget stand op og lidt. Noget halløj. Og så der er lækkerier. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om noget. Ja, jeg tænker det. Hvad profil kører du med på dit dæk? Kan vi ikke lige gå om og kigge? Jo. Fordi jeg tror, det står på, gør det ikke? Jo. Ja, ja. Du skal bare vælge det okay. Her i bagdæk. Hvad var det, du havde med herovre? Jamen, jeg tabte campingvognen på vej herovre. Faktisk så har jeg har solgt campingvognen. Vi skal have et familietelt i stedet for. Kører du hjem nu? Vi ses. Der har været skrift på det dæk her. Men det har vi ligesom fået filet af. Der var sgu ingen grund til, at det, altså, de skal sgu ikke bestemme, hvilket, de skal gætte, hvilket jeg skal køre på. Campingvognen, der var sgu lidt tung, selvom vi har læst den. Okay, så var der sådan lidt. Nå, men ja, dækken er høvlet til. Lad os gå op og hilse på Kent. Følg med, så kigger vi lidt på dig. Og vi er allerede sat Peter af. Er du sat af, Peter, eller? Han er bange for at dehydrere, han skal have noget at drikke med at drikke. Skud. Jeg står sammen med Allan fra Volvo Offroad Klub, og vi står og kigger på den Volvo. Det er ikke en Volvo Valp, vel? Det er en Volvo C303, hedder den. Det er storebroren til Valpen. Ja, det er det. Så den fuldvoksne, vi står ved siden af. Hvad specifikt er forskellen på Volvo Valp den her så? Er der, motoren er større. Det er en 600 motor, hvor den er 4-cylinderet i Valpen. Undervognen er anderledes, og så er den 30 cm større hele vejen rundt. Okay, så man skal være lidt en kender for. Ja, det skal man. Altså formen, når man lige ser dem hurtigt, så kan det godt ske, at man tænker, at det er den samme. Det er en Volvo Valp. Det går de under navnet alle sammen næsten. Jeg vil godt allerede indrømme nu, jeg gætter på nogle Volvo Valp, der gik forbi den første gang. Ja. Så allerede der. Jeg tror også fejl. Ja. Hvor længe har du været med i klubben så? Jamen, jeg har været med til at starte. Okay, og hvor længe har I eksisteret? Ja, nu presser du mig lidt, men et par 20 år, tror jeg. Cirka bare. Cirka deromkring, ja. 20 år? Ja. Hvor mange medlemmer er I? Vi er lige omkring 50. Ja, kører I alle sammen med Volvo Valp? Det Volvo er kun Volvo biler, ja. Okay. Hvad er der ellers med i? Altså, jamen, det er jo 303'er, 306'er, altså den 6-hjuls trukne. Ja. Og så nogle Valper, og så er der jo en model ind imellem, der hedder en C202, som også er nogle med. Men de ligner hinanden alle sammen. Hvad står sådan en her i, hvis man vil købe sådan en? Jamen, med dansk afgift og så videre i dag, så ligger de fra omkring 100 op efter. Ja. Afhængig af stand. Ja, de kan også findes billigere, selvfølgelig, men så skal du lige have et par timer hjemme i værkstedet, inden du skal ud og køre. Okay. Så det ligger der omkring. Hvad koster sådan en vægtafgift, den veteran går ud fra? Den er veteran. Den koster ca. 1100 kroner hver. Hallo. Okay. Ja, det er også en tung bil, ja, ja, det gør den. Hvad årgang er sådan en her? Den er fra 76. Ja.
Lige nu er den lavet med seng, hvor vi så kan sove. Ja, vi kan sove tre i den, så ligger man lidt tæt, men det kan lade sig gøre. Ja. Og så kan du så slå sengen bagover, og så kan du rejse sæderne op, der ligger herinde under. Og så kan der blive 7 sæder i den. Så vi kan, og den ene er strækt til 7 personer. Okay, hvordan er affjeringen i den? Jeg har engang kørt din Volvo Valp fra Køge til, hvad hedder det, veterantrappe op nordpå? Græsted veterantrappe. Ja. Det var sgu en lang rejse. Den var hårdere end min undervogn på min 745. Jeg skulle sige det samme. Det var brædder, man sad på. Ja. Hold kæft, en dejlig tur. Med bilen her renoveret, og den har selvfølgelig også fået renoveret fjeder og sådan nogle ting, ja. Og det gør jo, at bilen kan give sig og så videre. Typisk er det jo et problem, hvis fjederne er gamle og de ruster og så videre, så kan de give sig, så bliver det ligesom bræt at køre på. Og det er igen vedligehold, renovering og så videre, ikke? Ja. Fedt. Og hvad, har I nogen træf i år, sådan, du lige vil lave en slå reklame for eller et eller andet, så er det ved at til? Vi har faktisk et træf i Oppe Østbirk den første weekend i juni, så det er jo ikke andet end om et par uger. Nej. Der kan man komme op og se og komme op og høre. Man kan tage fat i, kigge ind på vores hjemmeside, volvooffeklub.dk. Og ellers så er vi også på Facebook. Og der kan man i hvert fald komme op og se, hvis man vil se nogle biler køre. Det er en nedlagt grusgrav, der er groet til. Så der bliver vi ligger og kører i, så der bliver kørt op, ja. Det hedder Volvo Offroad Club Danmark, og vi holder et træf i Østbirk her om 3 uger. Kig forbi, hvis det er det, man har lyst til at se noget offroad ned i Østbirk. Grusgrav, der skal væltes nogle træer, der skal køres noget plader. Vi ses. Som vi plejer at sige her på kanalen, to hjulstrækker for de fattige. Lige præcis. Yes, så er vi på den igen. Nej, det er ikke pølse, vi skal spise. Vi har fået et scorecard til at rotere ned, hvad vi synes om Volvoerne. Og så må vi vælge dagens hitter, kald det hvad du vil. Så dagens bil. Jeg kan bestikke som pølser, cola, og det er nok for sent, når vi ser det her. Og et ekstra bagdæk. Og to nye bagdæk. Nå, Allan. Ja. Det der, når vi er lort, den kan vi også fejle. Men det er for nyt. Det kan jeg godt lide. Det ligner en, vi har set før. Skud ud til Claus. Det er en farve, du skal overveje på en af dine biler. Ja, det vil jeg sige. Farven er skide fed. Hvad er det? Hej, jeg er en Carsten. Ja. Ja, okay. Er det 244? Det er 244. Skal vi skrive en nummer på den også? Så skriver jeg 242. Den trækker jo på. Det fede ved sådan en Opel Omega, det er, når den får et skørtekit på, så ligner det en Volvo 850. Det eneste problem, den har, den der, den trækker på forhjulene. Så er vi landet over ved det sorte bæst, rustvognen. Det er der på stykker af til salg faktisk, stadigvæk. Jeg har overvejet nogle gange at købe en, jeg har aldrig fået det gjort. Og jeg har ligesom fyldt bilen op, eller garagen op i forvejen, så jeg ved ikke rigtig om. Men jeg er meget imponeret over den her. Den er sort, det er en turbo. Den har alt, hvad jeg godt kan lide. Der er seng inde bag i. Jeg synes, det er pisse fedt. Og alle? Ja. Det er dig, der har lavet den, bygget den. Jeg ved, du har lavet en seng inde i. Ja. Der kan man sige, nogen vil måske sige, det var lidt... Jamen, der har lagt nogen før, det er jeg sikker på. Jamen, det er der. Det er jo den evige søvn. Ja, ja. Okay. Ja. Men man kan sige, altså der er god plads i den. Nu har jeg været med at kigge i den. Den er faktisk super fed. Så det telt, det er noget, du har sådan har fundet, bare sådan bagagerums... Ja, det er faktisk til en Caravelle til femmer. Jeg fandt på nettet. Jeg var inde og kigge, ligesom for at se, hvad fanden, hvad der er muligheder. Så den billigste model, jeg finder, det var nede i Holland. Så den er købt i Holland. Okay. Og det koster en, jeg tror det var 1000. Mm. Ja. Jeg ved jo, du har betalt afgift af den her bil her. Ja, fordi normalt er rustvogne fritaget fra afgift. Ligger den på i dag? 7700 i hvert. Og så er den frikøbt til papegøjeplader? Yes. Og hvad giver man så i afgift? Det er en 98'er, så der er lidt straf. Så det er lige omkring de 3400. Om året? Yes, helt ordentligt. Den har kørt som bil nummer 2 hos bedemanden. Når den første var skulle på værksted, så brugte den her. Så jeg har lavet sin dømmesknap ud foran, så de kan tage strømmen til den. Mm. Så det er simpelthen sidste del af døren? Ja, men døren er ikke original, for den er ja. Så er der simpelthen bare et hul, der skal der bare ligge ordentligt sovehul for nedenom. Det er det, der er planen i begge sider. Enten en 10'er eller noget. Kæft, den er grineren. Så... Nå, men vi må se sidst på sæsonen. Jeg er ved at sælge ud af nogle biler og noget, så kan det godt være. Man ved jo aldrig med mig. Det er længe siden, at en rustvogn har gjort mig så begejstret. Jeg synes ellers, at jeg har meget respekt for, at de kører rundt med dem, der er afgået ved døden. Men den her er sgu meget... Har du gjort noget med motoren? Ikke nu. Jeg synes, vi skal gå om bag og kigge i den. Det er ligesom der sparker det ind, det fede. Lige der, det er også sjovt.
his and hers. Der er seng i, og der er jo de store dejlige gardiner, så solen ikke kommer ind. Det er el. Ja. Det er el? Ja. Hold kæft, mand, det lir. Det her, det er så den, man trækker kisten ud på i gamle dage. Præcis. Det er så blevet til et spisebord. Og jeg kunne sagtens spise derfra, uden problemer. Jeg spurgte for sjov, hvis du skulle sælge den lige nu, så sagde du 45. Ja. Altså, ja. Jeg synes jo, det er en fair pris, hvis jeg skal være ærlig. Ja. Så ved jeg ikke, hvad den har stået derinde, men altså... Nej, men... En gang imellem skal man bare købe, i stedet for at spare 20.000, så er det måske bedre bare at købe noget, der er færdigbygget. Drej nøglen og kør. Og hygge dig med det. Lad os gå med kabinen. Altså... Det er jo 9.40. Det kan noget. Det er sgu da godt, du ikke er 2 meter høj, hva'? Altså med benene op til knæet der. Nå, ja, men altså, jeg ved ikke. Det kan nok ikke... Jamen, det er jo det, der er med de her. De kan jo ikke komme længere tilbage. Gulplader, det er det samme. Ja. Men jeg kan godt sidde sådan en her. Du kunne nok også godt være her, Allan. Den er faktisk rigtig fed. Jeg leder jo faktisk efter en gulplader i 40. Ja, det er ikke nogen hemmelighed. Men det er jo ikke en rigtig træner. Nej, men det er problemet, at det skal være en hverdagsspiser. Det bliver ikke sådan en her. Nej. Det kunne være sjovt som træfbil. Det kunne den. Ja, så jeg vil bare slå et slag for... jeg synes, det er okay at køre rustvognen, hvis det er sådan en her. Og den er sjov træfbil. Altså, den har det hele. Så hvis man har lyst, så kan man købe den her for 45, hvis I er heldige. Men han kan jo nå at skifte mening, imens vi har lavet en video her. Det går nok. Og Hansen har det fint. Sig til det. Peter? Den er så gammel som en B20-motor. Det skulle være en B20, ikke? Ja, det siger, det er sådan 75 eller sådan, ikke? Det er så blød. Jeg skal lige kunne støtte dem. Det er så blød om dagen. Den er noteret nu. Fedt! Hvor meget? Nå, så er den jo ny. Det er original lakker hele lorten. 8-40 GLT. Så er der skrevet ind. Fuck, den er vild, mand. Ja, flot. Hvad siger vi til Kens bil? Den er rigtig flot, men den er ikke med i konkurrence. Så kan den fandme lære det. 8 biler skal vi vælge mellem. Vi skal vælge mellem 8 biler. Det var, hvad vi kunne finde, der var interessant. Og vi har begge to en yndling. Men Kasper ved langt mere om Volvo, end jeg nogensinde kommer til. Så det er ham, der vælger. Ja, så står vi. Så står vi så her i madkøen. Igen. Og jeg troede jo så, at madkøer, det var for de fattige. Men det er det åbenbart ikke for jer også. Jeg navlives først, eller hvad? Hvad sker der? Spræller den? Ja, den må gerne stride. Og nu får den med dolken. Strider imod den satan. Hvad laver vi her? Vi laver ikke noget. Vi venter på svin. Svend. Svin. Svind. Det kunne have været her, Michael. Det er helt stik patsvin. Prøv lige at filme over i gryden derovre. Der er stadig ører på det. Hold da kæft, hva'? Tak for det. Det gik du glip af, Michael. Helt stik pattegris. Ja, det ligner lidt. Det er faktisk sjovt. Det ligner lidt min ekskæreste med de stridører, men det skal vi ikke snakke nærmere om. Du var også et svin, ikke? Du var en sol. Det er noget andet. Vi har valgt på Badmo 365. Vi har fået lov til at vælge en Volvo i dag, som vi fik faktisk lov til at vælge frit for leveren. Og noget af det første, der sprang øjnene, da vi kom kørende herind, det var faktisk den her rustvogn. Og så vi rundt og kigge på lidt andre biler, og så vendte vi så lidt tilbage til rustvognen. Så den har vundet vores pris. Og ja, det er meget sjovt, du har en trøje. Nej, så du har vundet nogle stickers fra kanalen, og en t-shirt, og du får lidt her først. Top nice. Og så har du fået en nøglering. Nej! Jeg synes faktisk, den er rigtig fin, så lad os give Allan en stor hånd for hans rustvogn, og så får vi den. Så er der Kolding Volvo Clubs første præmie. Formanden overrækker til herren ved den her. Det var tak for det. Det var fornemt. Det var god smag. Kolding Volvo Clubs. Vi får hånd for det. Tak for det. Tak for det. Jeg vil Peter tillykke med.
Den kender vi jo, eller jeg kender den i hvert fald, fordi Peter har faktisk købt den af mig. Der var det noget grimmere, da han overtog den. Den var lige trukket ud af en lade på det tidspunkt. Javel, det er en ladefund altså. Det er en ladefund, der har stået stille siden 2013 indtil efteråret 2022. Ja. Hvor så det hele har været skilt ad og samlet igen, og en nyrenoveret motor. Og jeg har skåret igennem, så den går super godt ned. Ja. Dejlig vogn. Dejlig vogn. Den skulle jeg aldrig have solgt. Så stor hånd til Peter, og fremad til arbejde. Ja, tak for det. Hvis du vinder mere, så gider jeg ikke snakke med dig. Mange tak. Og så lykke med det. Tak for det. Sådan, Peter. Stor hånd. Tusind tak alle sammen. Jo, tak. Det er dejligt at se. Første pladsen fra Fælge går til den fine røde Volvo. Okay. Ja, du må ellers pakke noget. Okay, tak. Så har du noget at sige om valget af Fælge? Eller? Nej, det er det originale. Okay. Men jeg har lige fået den her i januar måned, så alt er nyt. Det er en fin morgen, så må man sige. Jamen, der er gerne sige tillykke med præmien. Anden præmien for Fælge på den her C70'er. Den får du æren af. Tak skal jeg. Og lidt om bilen. Ja. Har du haft den længe? Årgang 2000 har haft den i 10 år. Ja. Hentet i Sydtyskland. Gået 60 på det tidspunkt. Gået 80 nu. Okay. Ja. Så kun sommerbil kan jeg... Kun sommerbil. Aldrig kørt vinter på noget tidspunkt. Ja. Altid stået inde. Og den, jeg har ingenting gjort ved den. Den øjenskygge er det eneste, jeg lavede, og så... Ja, faktisk ikke andet. Så er det bare at nyde den om sommeren? Ja. Ja, men stor hånd. Tak. Første præmie for motorrum. Og første præmie fra bagagerummet. Den får du lige overdraget her. Nu har jeg set den bil nogle gange selv fra Sjælland. Ja. Ja. Lige for hurtigt over om bilen. Du har haft nogle år efterhånden. Ja, det er 8 år har den været ude at køre. Ja. Og den holder sig stadigvæk i motorrummet og sådan set. Ja, og så hvad hedder det? Ja, det er en 240 for 78 faktisk. Det kan man ikke lave lidt om. Ja, det kan også se, det kan man ikke se på den. Nej. Og så, ja, det er vel det egentlig. Så. Super, jamen tillykke med præmierne i hvert fald. Ja, tak. Anden pladsen for motorrum, Peter. Yes. Hvordan du ellers har fået scoret det forstår jeg ikke helt, men så skider jeg med det. Nå, fedt. Du får overrejet den her. Er der plads i dit bagspejl? Ja, det er Volvo store bagspejl. Jamen, tusind tak for det, Karsten. Ja, det var slet. Tak til de tre, der klappede. Vi støttede ham alle fem, sådan. Nej, ham igen. Anden pladsen og bagagerum. Der har de været med at kigge, det er meget pænt. Er den der? Ja, den er der. Det er meget. Tak. Et par ord om bilen. Jamen, den har kørt i Sverige. Så var der en brilleforhandler i Tyskland, der fandt den der, og så røg den til Tyskland, og så stod den i en lade dernede. Og så var jeg nede og hente en kold januar dag der, om natten der, så kørte vi hjem, og jeg satte egentlig bare batteri på, og så kørte den bare hele vejen, og den kørte af helvede til. Men efterhånden, som den kom op ad motorvejen ned fra, der var 600 km hjem, så gik den som en drøm, da den kom hjem. Den bankede det værste ud af motoren. Og så har jeg egentlig bare skilt den af og gjort den ren. Ja. Den står super flot. Ja, tak. Og tillykke med præmien. Tak. Nå. Det er fede fødder. Det ser meget dyrt ud. Det gør det. Er det? Ja. Kasper. En anden plads for interiør. Men du får rækken her. Anden plads for interiør. Lad os give vinderen en stor hånd, og så skal vi lige høre den bilen. Det er en 262, kan jeg se. Ja. For ny dagen blev solgt i Kiel. Og så da den var 4 år gammel, der blev en tandlæge i Tønder, der importerede den. Og brugte den som sommerbil i rigtig mange år. Og der skulle ikke være lavet rust på den. Og hvad hedder det? Så kan han bytte Volvo i Tønder. Det er været efter årtusindskiftet. På en ny Volvo.
Og så Volvo i Tønder, de har haft til at stå som blikfang i udstilling i flere år. Okay. Og så er der en vognmand der, dernede i Køben. Det er ham, jeg har købt den af. Okay. Fordi, hvor mange år har du haft den? 10. 10 år? Ja. Okay. Jeg har aldrig, ikke engang poleret den. Jeg har bare vasket den af. Okay. Fordi den har fået så mange gange, hvad hedder det, klarlak. Ja, og meget fin. Ja. Tillykke med præmien i hvert fald. Vi giver hånd. Videre. Kæft, den er... Det er lavet til UV Hus & Vold. Første præmie for interiører, og det kan vi tydeligvis se, der er en grund til. Så du får overrækket den her. Tak skal du have. Den kan, så hvis den overhovedet vil komme nærheden af interiøret, så kan den være i bilen. Et par ord om kabinen. Jamen, kabinen har jeg fået lavet fra sidste år. Okay. Totalt. Den er faktisk sygt ligesom en original Volvos læderkabine. Ja. Det er den, der laver flest. Må jeg være så nysgerrig, bare hvad koster sådan noget cirka bare? 25 klik. Ja, det lyder meget rigtigt. Ja. Jamen, tillykke med præmien i hvert fald. Tak skal du have. En stor hånd til vinderen. Volvo traf i Flemming ved Horsens. Overstået. God dag. Vejret har været fuldstændig sindssygt i dag. Og en eller anden har vundet nogle pokaler, jeg kan ikke huske, hvem det er. Og jeg går da væk med dig derovre, mand. Grim, og du fiser, du en lorteven. Så, men vi har haft en fed dag her. Får hilse på en masse gode mennesker. Og det har været super godt vejr. Der er ikke så meget at sige, at næste år sætter vi kryds i kalenderen og håber på, at vi kan komme herover. Vi ved ikke, hvad næste år bringer nu, men lad os satse på det. Prøv at høre. Nu tager vi den alligevel, ikke? Prøv at høre. Nogen har vundet præmier. Nogen har vundet præmier. Og de har ikke fortjent en skid. Og han sidder her. Peter. Skal du se på kærlingen? Hvad er det værste, at han kom med på afbud, mand? Jamen, må se det her. Nej. Prøv at se her. Ude i marken med lortet. Hesten Sunde vil have de flag med hjem, ved du. Nå, Peter har vundet nogle præmier, og det har han sikkert også fortjent et eller andet sted. Bare ikke her. Vi kører hjem nu over broen den lange vej. Vi ses. Jeg tror, det næste vi sender, det er Poker Run næste weekend. Lørdag, op hos Johnny Hilde. Vi ses. Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Yo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Old school roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas på en Harley, der brummer. Det er et kørende palads, drenge røgboksen krop 42 plus, bad mu han er chefen. Det her er Hantus, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabiler, flasher tattoos og hestekræfter dagligt. Smæk røven i sad, hvis du vil se noget farverigt. Ulig al alle vejen, så godt kørende man kan blive. Det er bad mu på kanalen, jo det her er hans liv. We'll be right back.